Hvad det hedder, hvad er din mening til tatoveringer? Sådan nogle her? Det er ikke bagfra. Hvad? Jeg kan ikke lide på den måde der. Det er sådan sød. Jamen, du må gerne se de andre billeder, men nu har vi nogle forskellige her. Ja. Hvad er din holdning til sådan nogle, der får tatoveret sådan noget her? Jo, altså, jeg har den holdning til det, der den dag, det skal fjernes. Det bliver smertefuldt. Det vil jeg give dig helt ret i. Hvad med dig selv? Du har ikke nogen tatoveringer? Overhovedet ikke. Og det skal du heller aldrig have? Nej. Bestemt ikke. Det skal du for gammel til. Nå, det ved jeg nu ikke. Nå, men altså, men nu har du også cowboyhatten på det hele, så der er måske heller ikke brug for noget. Jeg har cowboy normalt, jo. Ja, lige præcis. Ja. Fantastisk. Og hvor din heste? Du skal måske ud på gården nu og... Den er derhjemme. Okay, fantastisk. Jeg kan ikke redde rundt heroppe, når du skal være tåget. Så hvis det nu var, at du endelig skulle have en tatovering, skulle det så måske være en cowboyhat eller en hest? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Ja? Ikke en kat i den façon der? Nej, det skal være en cowboy. Det skal være en cowboy. Ja. En cowboykat? Nej, en hest. En hest med en cowboy på? Ja, sådan. Lige præcis. Ja. Fantastisk. Jeg har været der over en tur, jo. Ja, ja. Jeg snakker med dem, og det var gode mennesker at være sammen med. Ja. Det er ligesom her. Ja, lige præcis. Nå, altså cowboys, eller hvad? Ja, det sætter bare på en anden sprog. Men det, ja, lige præcis. Ja. Men det er også cool, jo. Altså, jeg ville ønske, at jeg havde sådan en fin cowboy hat der. Fordi jeg kan godt lide at komme derover, fordi de mennesker, jeg mødte derover, det var nøjagtigt i samme kabine, kaliber som os andre. Men altså, det der med at rejse rundt derovre, der skal man være lidt forsigtig med hensyn til at drikke og det lignende. Der er noget ryge for at bo rundt omkring, og ellers så synes jeg, at de har det stille og roligt derovre. Dem, der bedst kunne snakke med, det var nægerne. Hvem? Nægerne. Nægerne? Okay, ja. Afrikanerne. Ja. Fordi de var mere tolerante på vores spørgsmål. Ja, lige, selvfølgelig. Men ellers, så var helt, så synes jeg, det var meget godt med det. Ja. Den hvide mand, han er for busy. Hvad er han? Busy. Han er for busy? Ja. Ja, okay. Ja. Klart, selvfølgelig. Nå, men det er fedt, altså det nu har jeg hørt lidt om cowboys også, det vidste jeg sgu ikke. Jeg er selv musiker, jo, så. Okay, hvad for noget musik er det for noget? Harmonika og trommer. Okay, ja. Fedt. Ja. Så er jeg blevet anbefalet til at komme over nabahunden her. Nabahunden? Ja, nabahunden. Okay. Jeg har været omrejsende håndværksvend i mange år. Ja. Jeg var i Sverige, Norge og Tyskland. Ja. Så derfor så kender jeg alt det inden for det område der. Okay. Så. Fantastisk. Ja. Spændende. Så, der skal jeg sgu meget rundt omkring. Det gør der jo. Man skal lidt ud. Man skal lidt ud, ikke? Jamen. Man skal lidt rundt omkring jo for at opleve nogle ting. Ja, hvad søren da. Ja. For jeg er 81 år. Okay. Der skal sgu ske noget. Det skal der da. Selvfølgelig. Ja. Lige præcis. Tak for det her. Ja, selv tak. Ja, du må have en god dag, ikke?